Men prøv lige at komme og se, hvor flotte de er blevet. Eller det har de ikke tid til, de har travlt med deres verdensrekord. Ja. Men Jan, jeg tror faktisk, du skal have din gave nu. Nu? Jamen de andre er her jo ikke. Nej, men jeg tror, du skal have den lige nu. Lige nu? Hvorfor? Jamen det tror jeg bare. Kom og hente den over her sokken. Okay, men tror du da ikke, de andre de bliver godt sure, når der er sådan, de opdager, at jeg har fået en pakke, og de ikke har været her? Nej, det tror jeg ikke. Den er blød. Ja. Ej, hvor er den her fedt. Mm-hmm. Ej, men det er jo lige det, jeg lige har ønsket mig. Mm-hmm. Men hvad skal jeg bruge det til? Jan, kan du se? Det er en klud. Du ved godt, hvad man skal bruge en klud til, ikke? Og den er vredet op og det hele. Jamen, det er jo lige det, jeg har brug for. Ja, så kan du tørre op efter dit kagebæreri derovre. Nå, den har du regnet ud, hva'? Ja, det har jeg nok. Det er jo ikke nemt at få dig til alt Hej. Det der. Hej, hov. Heidi, prøv lige at komme og se her. Der er nissespor i melet. Ja. Du må kalde mig for Mads, hvis det her det ikke er et nissespor. Kom derover og kig. Prøv nu lige at komme og se. Det er nissespor der. Ej, det er løgn. De har været her i natter. Ej, Jan. Synes du stadigvæk, jeg skal bruge kluden, Heidi? Nej, nu har vi jo beviser over for de andre, der er nisser. Ved du hvad, jeg har en del. Vi tager et billede, et bevisbillede, ikke? Ja. Så kan vi vise de andre, at der har været fodspor i melen. Jeg henter mit fotografiapparat. Ja, okay. Så prøv jeg, så jeg kan finde Jesper Søren Mets. 7.224. Puh, hvor tager det altså lang tid, at målet giver landene. Det er måske også en god idé, hvis vi var lidt bedre til at huske på, hvor langt vi er kommet, så vi er fri for at starte forfra hele tiden. Søren, girlanden er gået i stykker. Den fikser vi da bare lige. Det var den her, der røg af. Så. Jeg holder, pas på. Jeg holder lige bordet. Ja. Den klarer vi lige hurtigt, den her. Jeg ved, hvordan den er gået i stykker. Det er jo bare... Altså, det kan sådan... Sådan noget, det går bare i stykker. Nu skal bare se, så lige en klasse lim, og så er den der. Sådan. Voilà. Pas på. Ja. Sådan. Der er hårdt stivet, sådan kan lande. Har I set der? Hvad har vi set? Jeg forstår simpelthen ikke en hudende julenisse af det der. Hvad er det, du ikke forstår? Jamen lige før, der var der sådan nogle mikro-mikro-små nissespor i midten. Og nu er der bare sådan nogle enorme store fodspor og underlige. Så tror ikke bare, det er nisserne, der har drevet? Det var der altså lige før. Hallo, er der nogen hjemme? Det er da Sørens fodspor. Han var på bordet lige før. Ja, jeg er deroppe repareret girlanden. Den må I have ødelagt med til... Sig mig, er du rivrav, rustende, tosset og rigtig rundt, mand? Har du fumset rundt over på det bord med dine store plader oven i nissesporet i melen? Nu er der jo ikke spor tilbage. Du har ret. Der er ikke et spor. Og der findes ikke nisser. Jo, der gør. Skal du eller skal jeg åbne? Det gør jeg, for du gjorde det i går, ikke? Ja. Ej, vi har sådan nogle flot kage. Jamen, så spis dem. De er ellers flot. Kan du kigge med igen? Jeg tror ikke lige, det er det, jeg har allermest lyst til lige nu. Nå, det er nummer 17. Åh, det er jo en af dine nisser igen.